Nu er det selvfølgelig meget godt at sidde og tælle tern, og det kan være en god begyndelse, når man kigger på signalet for første gang. Men skal vi lave en lidt mere præcis aflæsning af signalet, så er det nyttigt, at vi har nogle markører, som vi kan slå til eller fra. Hvis vi skal slå vores markører til, så bruger vi knappen, der hedder Cursors. Den sidder her i målefeltet, der hedder Measure. Så hvis jeg slår, hvis jeg slår dem til, så kan jeg se, at der nu kommer nogle små brune streger på skærmen. Hvis jeg vil flytte rundt med de enkelte markører, så bruger jeg drejeknappen i Measure-feltet. Og nu kan jeg prøve at dreje på knappen, og jeg kan se, at en af markørerne inden fra midten af skærmen, det er den her, den begynder at bevæge sig lige så stille imod venstre. Og lad os sige, at jeg godt kunne tænke mig at måle periodetiden af signalet. Nu tager jeg den ene af markørerne, og vi kan se, at den hedder X1, og kører hen til der, hvor signalet starter sin lave periode. Nu vil jeg gerne vælge den anden markør, den her, det er så den, der hedder X2, og den vil jeg gerne placere der, hvor perioden af signalet er slut. Jeg trykker på enden af knappen, det der svarer til Enter, og drejer den et enkelt klik, således at jeg nu peger på markøren X2. Jeg taster Enter, og jeg har nu kontrol over X2-markøren. Og kører jeg markøren hen til enden af signalet, så kan jeg placere den, således at der lige nu er en præcis en periode fra X1-markøren til X2-markøren. Og når jeg drejer på de enkelte markører, så kan jeg se, at så står der rent faktisk ud for markøren en talværdi. Det svarer til den tid, hvor markøren står. Det er altså den værdi, der direkte aflæses på tidsaksen. Der er også kommet et lille felt herover, der hedder delta x. Og delta x, som I ved fra fysik, det betyder jo x2 minus x1. Og i det her tilfælde kan jeg så se, at delta x rent faktisk er lige med 1,002 millisekunder. Og det svarer jo godt til det, jeg bestemte før, det er talt tern. I feltet nedenunder, så står der 1 divideret med delta x. Og det er jo fordi, hvis jeg kender en periodetid, så kan jeg også bestemme frekvensen, da frekvens jo netop er 1 divideret med periodetiden. Og 1 divideret med cirka 1 millisekund, det giver cirka 1000 Hz. I det her tilfælde står der 998 Hz. Men det er nok nærmere præcisionen af min placering af markørerne, der afgør den sag. Hvis jeg vil kende, hvor stort signalet er på spændingsaksen, ja, så kan jeg endnu en gang tage fat i min knap herop, trykker på knappen, drejer den hen på Y1, og kan se, at nu er det en af de vandrette markører, jeg kan styre. Den kan jeg jo placere for eksempel i bunden af signalet, det har jeg gjort hernede. Og endelig kan jeg tage den sidste markør og bevæge op i toppen af signalet. Og nu kan jeg se herover, at der står delta y, og der står 2,5 volt. Og det svarer jo igen ganske godt til det, jeg bestemte før, da jeg aflæste ved at tælle ternen.